Nej, det kan man ikke. Yes. Ja. Frank Esmann og Susanna Sommer, begge to radiojournalister fra DR Kultur. Velkommen til. Vi skal have en lille quiz med jer, og vi er inspireret af en engelsk quiz, hvor den, som leverer det mest interessante svar, og ikke nødvendigvis det faktuelle svar, vinder quizzen. Og vi skal snakke om Danmarks modstandskamp under besættelsen. Og det første spørgsmål, det vil jeg stille dig, Frank. Hvor mange modstandsfolk var der? Der er ikke nogen anelse om. Rygterne siger jo, at der var op mod 80.000. Den virkelige situation var højst sandsynligt, at der var 300 eller 400, måske lastet midt imellem, det ved jeg ikke. Men i mit tilfælde, det interessante er, for jeg kendte en, nemlig min bror. Han var kurer. Han var ikke noget sådan, du ved, likvidator eller henrettede folk og sådan noget. Nej, han kørte rundt med nogle papirer. Og i 1945, der leverede han mit bedste stykke legetøj, nemlig en tysk maskinpistol. Som du simpelthen fik lov at sidde med? Ikke bare fik jeg lov til at sidde med, jeg legede med den i årevis efter. Ja. Det er et temmelig interessant svar, må jeg nok sige. Og Susanna, har du noget, du vil byde ind på? Der tror jeg, den er svær at slå. Jeg er lige så blank på antallet, som Frank er. Altså, jeg var altid meget skuffet over, at der ikke var nogen i min familie, som var modstandsmænd. Jeg læste utrolig meget om frihedskampen, da jeg var barn. Og min far, han fortalte altid meget stolt, at lige efter befrielsen, så havde hans mor strikket sådan en Royal Air Force hue, blå og hvid og rød til ham. Hæklet, undskyld. og det var han så stolt af, og jeg kan huske, at jeg tænkte, det var da enormt kyllingeagtigt, at han først havde gået med den efter befrielsen. Og det tror jeg er meget typisk for min familie, at vi ikke er så gode til at være med der, hvor det sker. Tak for det. Jeg må selvom begge var fantastiske bud, med skam meddele over for dig, Susanna, at jeg synes, Franks var den mest interessante bud. Vi iler videre til næste spørgsmål. Hvornår begyndte modstandskampen? Og vi starter med dig, Susanna. Ja, altså, det kan man jo diskutere fra nu af og ind i al uendelighed, hvornår den præcise dato er, og hvad det egentlig var. Altså, jeg synes jo i virkeligheden, at det tror jeg er meget individuelt. Altså for mig, det jeg husker allerbedst, som jeg jo ikke har oplevet, er et lille bitte radioklip på 3 minutter fra det kæmpende Danmarks Radio. De optog Sabotage mod Always, som var en radiofabrik, der lå på Vesterbro. Og på de der 4 minutter, det varer, der sprænger de porten, bærer en 25 kilos bombe ind, er i skudkamp med vagterne. Alt det kan man altså høre. Det er 70, i år er det 69 år siden. Det spillede på stålbånd i engelsk radio, så vidt jeg lige præcis. Og det er så bevægende, fordi det er fuldstændig som at være der selv. Altså, der sidder en fuldstændig cool mand, og det var 4 minutter, og så er det hele overstået. Man kan høre den der kæmpe eksplosion, og debris, der bare tumler ned. En mand, der kommer ud og råber, sig noget, fordi han tror, han er blevet døv af det der. Og jeg tror, på den måde tror jeg, at frihedskampen har haft et startpunkt for et hvert menneske, som har oplevet en eller anden bestemt og forandrende. Meget interessant. Frank? Det er fuldstændig rigtigt, fordi jeg er jo gammel nok til at kunne sige, hvornår begyndte modstandskampen for mig. Mm-hmm. Og det gjorde den en dag, og jeg tror, det var en dag i 1944. Mm-hmm. Vi boede oppe på 3. sal, en stor ejendom i Odense, hvor jeg kunne sidde oppe i vinduet og kigge ned. Som sagt, 4 år. Jeg sad i vinduet, jeg ved fandme, hvor jeg havde fået lov til det. Men jeg sad og kiggede ned, og der så jeg nogle soldater komme gående. Jeg løb ned og gik efter dem. Og så opdagede min mor det, og hun kom ned, og da vi på vej ned mod OB's baner nede i Mose, hvor jeg gik i strækmark efter det der soldat, og jeg ved altså ikke, hvorfor jeg gjorde det, men fik fat i mig. Så kom lille Frank i skammekrogen. Der kom jeg i skammekrogen. Det var en rigtig spændende historie. Jeg synes dog, at vi vil give Susannas fortælling om stålbåndet og Always-sprængningen et point her. Og så sidste spørgsmål. Det er også for, at vi kan få det spænding på den sidste. Hvor mange, og den er til dig, Frank, hvor mange kollaboratører blev henrettet efter krigen? Ved du det? Nej, det gør jeg ikke. Jeg vil tro, at det handler om... hvad handler det om? 100 stykker eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Det siger sig selv, at med en familie, der var modstandsfolk, der har vi ikke rigtig kollaboratører i den. Satans også. Men jeg vil dog sige, at der var en situation, som måske er interessant. Det var, da jeg var ganske lille der, 45, slagsmålet op på Flakhaven i Odense.
kan jeg huske, at der var en mand, som kom kørende op. I kender det her med, at erindringen er lidt forskudt. Jeg kan kun høre, at jeg sidder og leger i sådan en grusbelagt indgang til en villa. Og der kommer en mand, som vi ikke kunne lide, hvorfor jeg ikke kunne lide, det ved jeg ikke, men han havde i hvert fald pludselig fået overskæg. Og det gik op for mig, at det var slet ikke noget overskæg. Det var fordi, han var blevet ramt af en kugle, som lige præcis havde snittet det her. Så i stedet for, at der var en overlæbe, så var der et blødende sår. Og jeg tror selvfølgelig, at det var et overskæg. Ja. Hvad med dig, Susanna? Jeg synes jo, jeg kommer bagefter point, fordi du har oplevet det hele. Men jeg vil godt vende tilbage til noget, jeg også har hørt i radioen, fordi det er jo næsten som at have været der selv. Noget af det allermest uhyggelige, jeg nogensinde har hørt, det er en optagelse, hvor Axel Dahlerup er ude, og der er nogle kvinder, som står og venter på en dame, der kommer hjem, som har været kæreste med en tysker. En feltmadras. Ja, men det er et ord, som jeg helst ikke bruger, for jeg synes, det er afskyeligt. Og de vil klippe håret af hende. Og frihedskæmperne har sagt til dem, at det må de gerne. Og så står der den her flok af kvinder. Og så griner de på sådan en måde, som lyder som ægle, biske dyr. Og det er der, hvor man sådan tænker, at civilisationens færne simpelthen bare er så tynd. Og man skal altså virkelig passe på, at man ikke bliver lige så slem, som dem, man i virkeligheden er imod. I den der uforståelige og alt muligt andet vrede, som der kommer efter sådan noget som 2. verdenskrig. Men det der med at have følt den der stemning af bestialsk gruppe, som bare var parat til at rive den her kvinde fra hinanden, det er simpelthen bare så enkelt. Altså. Meget interessante historier fra jer begge to. Jeg tror, vi må sige, at Frank vinder med et halvt hestehoved på grund af sin egen tilstedeværelse under krigen. Ja, det må du det det var altså en langt mere gribende historie. Man. Det var en rigtig gribende historie. Tusind tak for den. Og tak til jer begge to, Susanna Sommer og Frank Esmann, DR Kultur.